Undertrykkeren består af mig og Jon og Philip. Jon kender fra efterskolen, og så har vi taget på en masse festivaler sammen, og så synes vi skulle bygge et stort system. Og så Philip har mødt vi på en festival på den grimmeste. Og så, han var snedker, så han skulle ligesom sætte det sammen. Han var rig på det tidspunkt, så jeg tror også, han kunne smide hvad penge i systemet. Men han er i hvert fald skruet sammen. Så jeg designede systemet på Google SketchUp, og så fik vi skrevet printer i den snedker til at skære pladerne ud i mål. Jeg havde ikke nogen faciliteter på det tidspunkt. Og så tog vi over en weekend over på min skole, på kostskole, og så skruede vi det helt sammen. Og hentede delene og fik det nogenlunde til at køre. Det blev ikke virkelig den dag der. Så manglede vi nemlig det der fordelerkabler til forstærkeren. I øjeblikket vil vi gerne lave en masse gadefester. Turnfester, gadefester, pirat, mindre pirat. Men vi kalder systemet undertrykkere, fordi vi undertrykker folk. Vi undertrykker systemer, og vi undertrykker gaden, og vi er onde. Altså. Der er mange lydsystemer, fordi når to lydsystemer de mødes, så skal man jo ligesom finde ud af, hvad for et lydsystem, der er det ondeste. Så det er vigtigt at undertrykke det andet. Og det er jo også en af det, altså det er jo vigtigt, når man bygger lydsystem, man også husker sit soundflash, der skal være klar til at give noget til. Jamen, det for tid spiller rigtig meget minimal techno. Ja, en masse techno. Det er jeg rigtig glad for. Det er bare god fest. Folk er ikke, det er ikke altid folk, de er lige klar på techno, men altså, det er jo ikke engang, det er jo ikke fordi de spiller hård techno. Det er bare noget lækker techno. Men altså, vi gider ikke spille sådan noget backhand swing. Jeg synes alligevel, at det lydsystem skal have lidt skarpere profil i lydbilledet. Men altså, så spiller vi også, når det skal være sådan lidt mere sommervarme, på Kuduro, noget Vitilaser og alt det der med decent generelt deromkring. Altså god vild sommervibe, og så kan vi også godt spille noget sommerrock en eller anden dag. Det er sjældent, at man ikke kan finde noget bedre tilgang til den lejlighed, synes jeg.